Når et ægtepar eller et parforhold bliver gravide, så forestår der noget af det mest spændende, noget af det mest fantastiske, som mennesker kan komme til at opleve. Og derfor så følger parret jo også graviditeten og fosterets vækst med den største glæde og den største interesse. Man ser med spænding og med glæde frem til, at fødslen skal indtræffe. Men nogle gange så ender fødslen ikke så vellykket, som man havde håbet og havde regnet med. Nogle gange så ender fødslen ikke med glæde, men med døden. Når mennesker kommer ud for at miste deres endnu ikke fødte eller helt nyfødte barn, ja, så går ens liv naturligvis i kaos. Alt bliver sort. Alt håb forsvinder. Man ser ingen mening med noget som helst. Alt håb er blevet borte ud i ingenting, og meningsløsheden og kaos fylder hele ens liv. Hvordan sådan noget opleves, det vil vores første gæst, Marie Madsen, nu fortælle os om. Hun har oplevet det selv. Velkommen, Marie. Tak. Der. Tak. Hvor lang tid er det siden, at du mistede dit barn? Det er 3,5 år siden nu. Hvordan gik det for sig? Var der nogle komplikationer undervejs i graviditeten? Ikke direkte. Bagefter kunne man jo godt se tilbage og se, at der havde været noget galt. Men det foregik på den måde, at moderkagen holdt op med at fungere. Regner de med omkring 30. 32. graviditetsuge. Og så i 36. uge får vi så på en scanning konstateret, at fosteret er dødt. Hvordan har man det, når man får den besked? Fatter man det? Ja, jeg fattede det godt, fordi jeg havde haft mistanke om det. Jeg havde været meget bange for det, og jeg havde selv bedt om at blive scannet. Men jeg blev meget hysterisk. Meget tosset. Så lige midt i situationen, ja. Så fik du lige sådan fedt? Ja, ja, det gjorde jeg meget. Men jeg faldt meget hurtigt ned på jorden igen og gik i chok nærmest. Ja. Hvad gør de så? Så laver de hurtigt et kejsersnit for at komme ud af den her situation? Nej, det havde jeg jo håbet på, ja. Men lige i situationen vil man ingenting. Men jeg vidste, fordi jeg havde læst en artikel om det, så vidste jeg, at jeg skulle føde selv. Og det var det eneste rigtige. Men, lægger de op på det, til det på sygehuset? Ja, man har ikke mulighed for andet. Nej. Det har man ikke. Så der var ikke nogen vej udenom. Hvad sætter de først i gang med det samme, eller hvordan går det for sig? De beder faktisk en om, de bad også om at gå hjem og sove på det. Men jeg synes ikke, at jeg kunne gå hjem og sove på det. Nej. Så jeg tog hjem og pakkede en taske, og så kom jeg derud igen med det samme, for at få det sat i gang. Kan du huske, eller kan du beskrive, hvordan er følelsen at gå rundt med et dødt barn inde i sig? Det var ligesom om min mave den var væk, hvor jeg havde gået og passet på den, at der ikke var noget, der skulle... Ja. Hunden skulle ikke hoppe op, og der var ikke nogen, der skulle ramme den og sådan noget. Så var jeg fuldstændig ligeglad. Så lød jeg, som om den ikke var der. Ja. Den var væk. Ja. Så det var meget, meget underligt at tænke tilbage på. Ja. Så bliver fødslen sat i gang, og så føder man i princippet ligesom ved en almindelig fødsel. Ja, det er lidt voldsommere, fordi man får V-fremmende medicin. Så det bliver sådan lidt voldsommere, men man får også smertestillende, så man ikke skal have for mange smerter. Det er der ikke nogen grund til. Ja. Hvad sker der så, når så barnet er kommet ud? Det blev en dreng, du fik. Ja, og han hedder Carl Mathias. Carl Mathias, ja. Jamen, der sker det, at man lidt selv vælger, hvad der skal ske. Men jeg ville ikke noget som helst. Jeg ville bare sådan på afstand betragte det her barn, der nu er kommet ud af det. Men heldigvis så den jordmor, der var der, var meget god til at presse på, og hun pressede meget på. Og fordi jeg ikke ville have noget berøringskontakt med ham, så endte det med, hun lagde ham lige foran mig og begyndte at måle ham og veje ham og sådan noget, og så kunne jeg faktisk ikke lade være. Så kroppen er det i fingrene? Ja. Så skal man undersøge og holde og mærke og se. Er det uhyggeligt? Det synes jeg, det er første gang, jeg har set et dødt menneske. Ja. Så det var meget uhyggeligt. Ja. Jeg slap ikke på noget tidspunkt den følelse af, at lige pludselig så vil han bevæge sig eller sådan noget. Det var meget uhyggeligt, ikke også? Men på den anden side, så var det mit barn, ikke? Så det synes jeg skulle. Hvor gammel var du? 20 år. 20 år, ja. Det var jeg. Får man så lov at sætte lidt, der er jo din mand med Carl Mathias, eller hvad sker der? Ja, vi valgte sådan set selv, hvornår vi er væk fra fødestuen. Og vi havde også mulighed for at få barnet med op på det gynækologiske afsnit, hvor vi blev indlagt bagefter. Men det sagde vi nej tak til. Ja.
Og så bliver han så lagt i et rum nede på fødeafdelingen, hvor vi har mulighed for at komme ned og se ham lige så tit vi vil i de næste par dage. Og det lod I ham så ligge på fødeafdelingen? Ja, det gjorde vi. Ja. Fordi vi ville gerne have et rum, hvor vi sådan kunne puste lidt ud. Ikke? Ja. Og det var det, vi fik ud af det. At være indlagt. Ja. Så, og så på et tidspunkt, så bliver han så kørt til obduktionen, når vi er klar til det. Ja. Ja. For det havde vi sagt ja til. Ja. Hvad sker der med sådan nogle døde børn så bagefter? Jamen, de bliver obduceret, ja. Og så skal man jo så tage stilling til begravelse og bisættelse, og hvordan tingene skal foregå. Ja. Der kommer en præst og taler med en. Hvordan har du med det? Altså, jeg vidste godt, at sådan var det, men jeg synes ikke rigtigt, der var nogen grund til det. Men det er jeg jo glad for i dag, at jeg gjorde. Ikke? Altså, man laver en almindelig begravelse? Ja, det gør man. Ja. Det gør man, ja. Men man har så også mulighed for selv at lægge barnet i kiste, og selv at give barnet tøj på, og på den måde have så meget kontakt som overhovedet muligt. Ja, gjorde I det? Ja, ja, det gjorde vi. Ja. Det blev vi presset til, og vi er glade for det i dag. Du er ikke sur over, at sygehuset... Jo, det var jeg meget sur. Jeg var tosset. Det skulle de ikke bestemme, men jeg kunne godt se på en eller anden måde, at det var det mest rigtige. Det var sådan, du var ved at ville gå, og nu kunne det være det samme, ja, og alt muligt? Ja, helt bestemt. Jeg synes, det var dybt urimeligt, at de kom og pressede på hele tiden. Jeg ville bare være i fred. Men jeg er glad for i dag, at de ikke lod mig være i fred. Ja. Så holdt I begravelse i Kirkegårdskapellet, ja, i Odense? Ja. Ja. Og hvor ligger Carl Mathias så nu? Han ligger ude på Assistenskirkegården med en plænesten, som det hedder. Er det godt? Ja, det er jeg meget glad for, fordi at jeg bruger ikke kirkegården særlig meget. Jeg kan godt lide at komme der 3 gange om året eller sådan noget. Ja. Så jeg vil være ked af at have et gravsted stående, som jeg skulle huske at passe, og have dårlig samvittighed over ikke at passe. Ja. Så det passer mig fint på den måde. I starten, lige efter det var sket, var du der tier på kirkegården? Ja, det var jeg. Men jeg har aldrig brugt det ret meget. Det har jeg ikke. Tier det der ikke noget, eller? Nej, fordi han er der ikke. Nej. Det er ikke sådan, jeg ser det. Men det er sådan et sted, hvor jeg kan komme, og der tænker jeg kun på ham. Ikke også? Ja. Men det er ikke, fordi jeg synes, at han er der, fordi vi fik vores dreng brændt. Ja. Og så har jeg ligesom en eller anden fornemmelse af, så er han væk. Ja. Hvor han så hen? Ja. Det ved jeg ikke. Det ved du ikke? Nej. Nej. Det ved jeg ikke. Men du har nogle billeder af ham i hvert fald derhjemme? Ja, det har jeg. Ja. Det har jeg. Og du har så også sidenhen fået endnu et barn? Ja, det har jeg. Ja. Jeg vil godt spørge dig, bliver man bitter, når man oplever sådan noget som det her? Ja, det gør man. Mest, det er du bitter. Ja, det gjorde jeg mest i den sorgfase, jeg havde det næste halvårs tid. Der var jeg meget vred og bitter over, at det ikke var blevet opdaget, og han ikke fik lov til at leve, og han ikke... Men altså, man kom hele tiden lidt videre i processen, og så kunne man sådan ligesom udelukke, at jamen, det var ikke lægens skyld, og det var heller ikke jordmorens skyld, og det var heller ikke... Altså, sådan stille og roligt afklarede jeg mig selv med, at det nok ikke kunne være anderledes, og det måske var meget godt, når det kom til stykket. Ja. Var du bange, da du anden gang blev gravid? Meget. Meget bange. Ja. Det var en frygtelig graviditet. Det var en, der skulle overstås. Ja. Det var midlet for at nå målet. Udelukkende. Altså, den sorg, det er at miste sådan et barn, kommer man nogensinde fri af den, tror du? Nej, det gør man ikke. Du bærer den med dig altid, ja, så? Ja, det gør jeg. Men jeg har fået bearbejdet den på en måde, så jeg kan leve med den, uden at være præget af det. Det er ikke noget, der præger mit liv. Jeg kan nogle gange sætte mig ned og tænke, er det virkelig sket for mig? Fordi nu er det ved at være så længe siden, så det er sådan meget sløret. Ja, ja. Og så har jeg måske behov for at tage den map frem, jeg har lavet om ham, og kigge lidt på nogle billeder og læse nogle sygehusjournaler og sådan noget, og det på den måde, eller tage ud på kirkegården. Ja. På den måde, så får jeg det genopfrisket, for det har jeg behov for. Og hvad sker der, når du genopfrisker det? Bliver du glad eller ked af det? Jamen lidt af begge dele, fordi det er ikke udelukkende negativt. Den fødsel, jeg havde med ham, det var ikke udelukkende en negativ oplevelse. Folk siger, det var dog det mest frygtelige, man kan gøre mod et menneske, at lade dem føde et dødt barn. Ja. Men det var ikke udelukkende negativt, det var også positivt. Det var også en befrielse at mærke, at kroppen den arbejdede, selvom man ikke ønskede den skulle det, ikke også? Altså, det var noget naturligt, ikke? Så det blev en del af dit liv? Ja, det gjorde det. Meget hurtigt. Tak fordi du ville komme og fortælle det, Marie. Det var lidt. Nu skal vi høre Jesper og Merete, Malene, som også har oplevet det. Vi kom herover og sætte jer så. Sætter det, Malene. Ja, velkommen til. Maries historie ligger over 3 år tilbage. Jeres ligger meget tættere på. Det er ikke så lang tid siden, I mistede jeres søn. Nej, det er 4 måneder på fredag. 4 måneder, ja. Han hedder? René. René hedder han.
Var jeres historie den samme som Maries, altså at foster døde inde i livmoderen, og så skulle I have den der fødsel i gang? Nej, det var det ikke. Det er både graviditet og fødsel forløb, som det skulle, ganske normalt. Og det var, jeg fødte i vand, så det var først, da jeg står op af kart, at de opdager, at navlestrengen er sprunget. Du har slet ingen gener eller noget som helst haft? Nej, overhovedet ikke. Nej. Intet. Og jordmoren beder mig så om at tage navlestrengen op mellem benene, og der er så ikke noget. Men altså det... Det var simpelthen blevet revet over i selve fødslen? Ja, altså. De mener, det skete under de sidste pressevinger. Ja. Men der var ikke... Det blev taget stille og roligt, og der var ikke sådan noget panik eller noget. Ja. Og, så du blev heller ikke egentlig bange, da de sagde, at nu var der noget i vejen? Altså ikke direkte på det tidspunkt, nej. Fordi at han var jo perfekt, og han levede, og han var så fin, som han skulle være. Så nej, ikke der. Det gjorde jeg ikke. Du stod ved siden af Jesper. Ja. Hvordan havde du det? Opdagede du heller ikke, at det egentlig... Jeg opdagede, at han var meget bleg. Nå. Men nu spurgte du selv, og der gik lang tid, inden vi indsat fik at vide, at der indsat var noget galt. Ja. Altså, vi fik at vide, at... Hvad er lang tid, altså? Der gik... vi fik at vide, at navlestrengen var sprunget, men jeg synes, der gik et stykke tid, inden vi fik at vide, hvor alvorligt det indtalt var. Blev du da bange, eller? Meget. Der kunne du godt fornemme, at nu det er helt færdigt, det her? Ja, fuldstændig. Ja. Men det er meget. Jeg kunne slet ikke forstå det, fordi det... Indtil da, så jeg havde ikke regnet med, at det kunne gå så galt overhovedet. Så jo, meget. Ja. Opdagede du også, Jesper, at nu var det... Jeg tror nok, jeg var den første at opdage det. Nu er det kritisk, altså. Og de stod lige pludselig 8, 10, 12 mennesker over om det lille puslebord. Og det var første gang, at de sagde, at de ville nødtøbe ham. Jeg vidste, det var rigtig galt. Det var deres forslag, at de... Ja, det var det. Var det. Ja. De sagde, at han skulle nødtøbes. Og så vidste jeg godt, at nu var det rigtig slemt, ja. Hvem fik de fat i en præst så? Nej. Nå. Det kunne de ikke nå, simpelthen. Nej. Så gå hurtigt. Ja. Det var en jordmor. Det var jordmoren, der havde været med til at bringe kvinde til verden, der gjorde det. Ja. Fat i noget af det? Ja, jeg gjorde. Ja. Altså, var du nærmest i chok, eller? Nej, det vil jeg ikke sige. Det kørte meget på det der med, men altså nu enten så gik det helt galt, eller også, så skulle han nok klare det. Vi skiftede meget til at være helt nede, og så hjælpe den anden op. Ja. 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 Det gjorde vi. Men så kom jordmoren ind. Det var ikke, det var lang tid. Det gik 20 minutter eller sådan noget. Og sagde, at han havde fået et hjertestop til. Der var han kørt med ambulancen? Ja, der var det kørt. Det var noget ud til Svanninge Bakker. Ja. Og der havde han fået et hjertestop med. Og der vidste jeg godt, hvad klokken var slået. Jamen, fordi de sagde, at vi kørte tilbage med ham. Ja. Brød du helt sammen så? Eller? Nej, det gjorde jeg ikke. Jeg blev en præst. Det sagde du simpelthen til dem, nu vil vi have en præst herind. Ja, jeg sagde, jeg vil have en præst. Ja. Og de andre sagde, nej, hold nu op. Det går nok. Og jeg sagde, jeg vil have en præst. Og det kan aldrig gå værre, end vi kan sende præsten ind igen. Ja. Altså, hvad det? Nej. Så jeg blev selv en præst, og der gik så ikke ret lang tid. Der gik kvarter, 20 minutter. Så kom overlægen, eller reservelægen, og sagde, at han var død. Jeg var nede og skulle ringe. Jeg havde fået lov at låne deres kontor lige ved siden af der. Og han kom ind og sagde, at jeg skulle snakke med dig. Jeg vidste godt, hvad det var. Ja. Så fik jeg ham så udleveret, eller? Ja, altså han spurgte sig, om de måtte abducere ham. Ja. Ikke ret lang tid efter, han havde fortalt det. Og til at begynde med, der sagde vi nej, men der gik ikke ret lang tid før, vi så sagde, at det vil vi egentlig godt, for vi også gerne selv vide, hvordan og hvorledes. Ja. Jeg spurgte, om jeg måtte komme ned og se ham. Ja. Og han sagde så, at han ville utrolig gerne have Jesper komme med ned, fordi det var bedst at... og være der og se ham, ikke? Mens han stadigvæk var varm og som han var, som vi huskede ham. Og det vi Jesper ikke. Så jeg blev så kørt derned på skadestuen, hvor han lå, og hjalp med at klæde ham på og få ham vejet og målt. Ja. Var præsten kommet på det tidspunkt, nej, eller? Nej. Hun kom så senere? Ja, hun kom senere. Det var fordi, at det var panik. Det var en mandag.
Og det ved du, det er præstens, det er på fridag, ikke? Så hun ringede rundt, og alle enten var de til grill, holdt de grillaften, eller så havde de telefonsvar på. Men hun fik, så var det så en, der sagde til jordmoren der, eller sygeplejersken, der er hende der nye nede i Svendinge. Ja, Svendinge. Ja. Vibeke Hammerum. Ja. Så ringede hun til hende, og hun kom, og det gik ikke langt, til hun kom. Og så snakkede jeg med hende, mens Marlene var nede på skadestuen. Mm. Og vi snakkede, altså, jeg kan ikke rigtig huske, hvad vi snakkede om, men hun spurgte, om der var noget specielt, hvad vi skulle synge. Og, så nej, altså, jeg kunne ikke rigtig kende forskel på noget som helst. Men I holdt i hvert fald så en lille indtag? Ja, så blev det holdt, altså efter jeg så havde været nede og også og se René inde på skadestuen der. Så blev det holdt, og familien var blevet samlet eller sådan noget der, så blev det holdt sådan en lille andagt. Ja. Som, og det var utroligt smukt, og Vibeke Hammerum holdt den utroligt smukt. Ja. Oplevede du det også altså, som sådan en smuk ting, der skete? Altså man kunne også forestille mig, at opleve, hvad skal det nu til? Altså? Det er ikke ret meget det, jeg kan huske. Det kan jeg sad med René i armene, og det, jeg var mest fokuseret på ham. Ja. Men jo, ja. Det var. Altså det var utroligt rart. Ja. Familien var samlet, og det blev holdt. Ja. Jo, det var det. Men det var så ikke begravelsen? Der så en uges tid? Ja, der gik otte dage. Fik I René med hjem? Nej. Vi valgte at lade ham blive der. Ja. Men han lå så et sted, hvor I kunne komme så tit I ville? Ja, ja, ja. Og det gjorde I? Det gjorde vi, var det næsten hver dag. Hver dag, ja. Ja. Og vi havde venner og familie, og fik samlet familie fra flere forskellige steder i landet til at komme og se ham. Og det var utroligt vigtigt for os at få ham vist frem. Ja. Fordi altså, selvom han var død, så var han alligevel vores søn. Ja. Hvor er han så henne nu? Han ligger på Køben Kirkegård. Der holdt I så en rigtig begravelse? Ja. Det gjorde vi ved Hammerum. Hun holdt Og hvor, hvor han er blevet begravet, og hvor der er en gravsten og sådan noget? Ja, og jeg bar ham Er det en god idé at gøre sådan noget, eller er det for hårdt? At gøre hvad? At holde sådan en begravelse? Jeg synes, det er en god, altså for os var det en god idé. Ja. Det var utroligt. Altså for mit vedkommende, så havde alt andet været forkert. Ja. Jeg synes, det var utroligt godt og rigtigt. Også, at det var mig selv, der bar ham. Ja. Fordi bedemanden og andre mennesker, så ville tilbyde os at gøre det. Hvem var med til begravelsen ellers? Det var vores familie. Ja. Ja. Nu er vores familie ikke sådan specielt stor, men der var de nærmeste. Ja. Og der var der var så, at jeg havde så bedt om at få min lillebror til at gå ved siden af, mens. Og det gjorde han. Er jeres liv blevet anderledes, tror I, fordi I har oplevet det her? Ja, det er det. Kan I også sige noget om, nu er det jo meget tæt på, eller kan I også sige noget om, i hvad retning? Altså? Jamen altså, mit livssyn er i hvert fald blevet meget negativt. Negativt i den første periode. Ja. Først på måneder meget, men stadigvæk humør kan stadigvæk godt dykke utrolig meget. Det svinger. Ja. Det gør det. Tror du tør blive gravid igen? Ja, det tror jeg godt, jeg tør. Fordi det er det mest vidunderlige oplevelse, jeg nogensinde har haft i mit liv, at få sådan et lille barn. Så jo, det tør jeg godt. Også fordi vi nåede at have, altså René han levede i nogle timer, og vi nåede de der dage, han lå nede på sygehuset, at få et forhold til ham. Vi fik ham vist frem og var stolte over ham, og vi kunne tage på sygehuset uden at bryde sammen, og vi kunne være stolte af ham. Og det betyder utrolig meget. Jeres venner og omgangskreds, hvordan har de taget det? Ikke specielt godt. Ikke familien. Altså sådan... Hvad mener du, er de blevet bange? Ikke den nærmeste familie, men de har... Der er kun en enkelt, som har taget kontakt. Ellers så har jeg ikke... Har vi ikke hørt noget, og de har ikke... Og jeres venner og bekendte? Nej, det er familien. Altså vi har... Ja. Jo, venner har været der, og... Men familien, det er fætter og kusiner og onkler og sådan noget, ja. Lige netop. Hvad sker der, tror I? Jamen, jeg tror, at det er frygten for at komme for tæt på og gøre det endnu værre, end det er. Ja. Vil du blive såret, hvis de ringer til dig og spørger, hvordan går det? Nej, tværtimod. Det er manglet, og det er utroligt hårdt at opdage, at der er den angst, fordi man føler sig utrolig isoleret. Ja. Det gør man. Ja. Så det... Så hvis folk er bange i sådan nogle situationer, så er det bare med at skubbe angsten til side, og så vokse frem på banen og sige her,
helt sikkert, fordi jeg tror ikke, at de kunne sige noget forkert. Nej. Altså bare det, man er det. Altså, man behøver ikke at sige så mange ting. Bare det, man viser sin, som man er der. Det, altså, man behøver ikke og fordi det er brændt, der er ikke ret meget at sige i sådan en situation. Nej. Og vi har også oplevet at have haft nogen tæt omkring os, hvor vi ikke har sagt noget. Vi bare sidder der, ikke? Ja. Og det har været rart. Men det øjeblik, hvor folk lige pludselig ligesom bliver væk, ja, så bliver det ubehageligt. Ja. Så det skal være jeres råd i hvert fald til folk, der er tæt på sådan noget, at man kan ikke komme galt afsted ved at komme med en buket blomster, eller et knus, eller et håndtryk. Nej, slet ikke. Så det vil altid blive taget godt op af dem, der har ramt. Helt sikkert. Jeg vil gerne også sige ja tak, fordi vi kom og fortælle om det. Ja. Tak skal I have. Og så skal vi til sidst til høre Annette og Axel, vi kommer over, så jeg skal over og sætte jer ned. Har I også været udsat for den der reaktion, som vi lige hørte med Rita og Jesper har, altså at naboer og venner og bekendte, de bliver forskrækket? Ja, det synes jeg. Ja. Altså vores hverdag er lidt, hvor vi er lidt offentlige, og der er måske, der er mange, som man kan sige, vi normalt om morgenen plejer at hilse på og sige hej til. Altså, der havde man lidt fornemmelsen af, at de kunne, hvis de gik over på den anden side af fortovet, så kunne de holde lidt på afstand i nogle måneder, og så var det nok glemt igen. Altså. Hvordan oplever man det, når de opfører sig sådan? Jamen, man synes jo nok, at sådan lige umiddelbart, der tænker man nok, jamen, de har det jo egentlig også slemt, ikke? Altså de... Så du kan egentlig godt forstå dem? Altså, man kan også blive sur på dem og sige, hvad er det, de sagde? Ja, på den anden side set, så synes jeg nej. Så tænker jeg, jamen det er måske bedre. Altså hvis de ikke rigtig ved, hvad de skal sige, og nogen er måske bange for at komme til at sige noget dumt, ikke? Ja. Men når det så bliver den ene gang efter den anden, ikke? Så synes man jo efterhånden nok, at kunne de da bare sådan lige... Ja. Ja. Altså bare sige hej, ikke? Ja. Vi skal måske lige sige, det er så 3 år siden, I mistede jeres Katrine. Ja. Hvordan var jeres sygdomshistorie? Jamen altså, der havde graviditeten her også forløbet helt normalt. Og så var jeg gået de der 14 dage over tiden, som der nu er plus minus. Og så var jeg ved jordmor, og så siger hun til mig, at vi er nødt til at sende over, fordi hun synes, at hjertelyden var sådan lidt stresset i det. Og så kører vi det over på sygehuset. Det er så Fredericia sygehus? Det var Fredericia sygehus, ja. Og så får vi kørt sådan nogle CTG-strimler, hvor de så kan se hjerte, og hvis man har veer og sådan noget. Og der ligger vi så der i et kvarters tid, og der var meget gang i den der mave der, ikke? Ja. Og så kommer jordmoren så ind igen og tager de der strimler af og går så ud igen. Det var så inde på en fødestue, jeg lå. Og så kommer hun så tilbage, og så siger hun, jamen ved du hvad, der er ikke noget her, sagde hun. Altså, kom igen på torsdag kl. 10, hvis ikke lige, at det er gået i gang inden da. Så det skulle vi ikke tage så tungt, det der. Men du fornemmer, at der var noget i vejen? Ja, altså det gjorde vi sådan lidt begge to. Altså der var nok lidt, ikke? Altså siden også, at vores egen jordmor havde sendt os afsted, ikke? Men man er jo autoritetstro og siger, jamen sådan er det, og så tager man hjem, og så venter man jo på, at der skal ske noget. Og så vågnede jeg meget tidligt der torsdag morgen og havde sådan en mærkelig form for smerte. Altså jeg tænkte, om det er nok ved, så det er da fint, tænkte jeg. Og så skal de i hvert fald, altså vi var enige om, at nu tog vi ikke hjem igen. Nej. Altså nu skulle der virkelig ske noget, for nu var vi ved at være trætte af at vente. Ja. Og så kommer vi derover og kommer så ind på sådan en lille stue, de har. Og skulle så have sat de der strimler på igen, og så skal de jo, der skal man så finde hjertelyd og sådan noget der. Og så jordmoren der, hun kunne altså ikke rigtig finde ud af at sætte dem der på. Og så tog hun sådan den der trærør der, og det hjalp heller ikke noget. Og så siger hun så, at de var så nødt til at få den der scanner ind, og så finde en overlæge, der kunne scanne. Og, der blev I nervøse så? Jamen, der begyndte vi sådan at finde ud af, at det var, der var nok et eller andet galt. Ikke? Ja. Og så synes man jo, at det tager en evighed, inden de finder både den der læge og den der scanner der. Ikke? Men det lykkedes at finde både scanneren og en læge, ikke? Og der sagde han så lægen, at jamen, altså, der kunne man næsten med 100% sikkerhed sige, at om barnet var dødt eller hvad, altså om der var liv stadigvæk. Og der var så ikke noget hjertefunktion.
Sagde de det sådan lige ud af posen? Ja, de sagde, at der var ikke noget hjertefunktion. Altså, det var. Altså, hvad sagde I? Det var dødt. Ja, vi sagde, hvorfor de ikke havde gjort noget om mandagen, når vi var derovre, ikke? Rent personligt, altså, hvad skete det så med, da det så egentlig gik op for jer, at jeres barn var død? Jamen, det var nok, som Axel siger, altså, det skrider under en, ikke? Ja. Men man kan slet ikke, altså, verden går i stå, ikke? Ja. Sådan lige nu, ikke? Og man ved hverken, hvad man skal stille op eller lade være med, eller nogen ting? Nej, altså, jeg tror, det var den der utrolige vrede, vi havde i os. Mm. Der fyldte så meget. Den fyldte så meget, så, fordi jeg vidste også godt, at man skulle føde sådan et barn selv. Ikke? Ja. Selvom jeg sagde også, jamen, altså, kører mig ned på operationen og få det overstået. Ikke? Men det ville de så heller ikke, altså, ligesom vi tidligere hørte også. Det ville sådan de er virkeligheden. Og, ikke? Og det er så også godt nok, at de ikke ville det. Og det er stærkt nok. Ja, altså, det er det. Det har vi også, så, ligesom Marie, altså, at det er bagefter, så er man glad for, at det blev sådan. Ja, helt sikkert. Men det er jo, altså det er en ganske ulidelig tanke at tænke på, ikke? At man skal føde sådan et barn, der er dødt. Men jeg kan godt forstå, at de ikke giver nogen valgmuligheder. Ja. Det er helt sikkert. Så har I så sidenhen fået Katrine begravet, og hun ligger så nu på kirkegården med et lille gravsted og en sten. Ja. Hvordan har I det med det nu så mange år efter? Altså, jeg vil sige det på den måde, jeg har lært at leve med det. Altså, det er blevet sådan en del af dagligdagen. Men jeg accepterer nok aldrig den måde, det skete på. Vel? Og det fylder stadigvæk meget i dit hoved. Ja, det gør det. Det gør det. Utrolig meget. Det gør det. Det er... Det er svært at forholde sig til, at det er lidt Murphys lov, altså alle de ting i forløbet, der kunne gå galt, gik galt i godt. Der var ikke nogen, der reagerede på de signaler, vi prøvede at sende til dem. Og der føler man sig virkelig svigtet i det der store, kæmpe store apparat, hvor man siger, der er ikke et eneste menneske, der gider lytte. Så den der ligesom uretfærdighed over, altså at hvis nogen havde været lidt mere opmærksomme eller følsomme, så var det her ikke sket. Den fylder meget i jeres hoved stadigvæk. Hvis man havde ligesom lyttet til den... Til mig, i stedet for at bare lytte til de der maskiner, som man jo alligevel ikke altid har den store erfaring i, ikke? Tror I aldrig, I får sådan et harmonisk forhold til det forløb, altså at I ligesom siger, jamen, det blev så en del af vores liv, og der er så meget uretfærdighed i verden, det var så noget af det, der ramte os. Så må man også sætte sig hen og sige, hvad kan være værre, ikke? Altså, hvordan kunne situationen have været værre? Og så bearbejde det lidt ud fra det. Og jeg vil så også nok sige, vi diskuterer meget nu. Jeg blev indlagt derovre på en stue, så vi var sammen om natten inden, altså mens fødslen gik i gang og sådan noget. Hvor vi også diskuterer om, hvad skulle der så ske efterfølgende? Og der var vi helt enige om, at det skulle bare, der skulle en bisættelse til, og så skulle det ud af vores liv, ikke? Ja. Men det kommer det ikke, kan jeg høre jo. Det kommer det jo ikke. Sådan er virkeligheden, ikke? Og heldigvis, kan man så sige, så tager jeg kontakt til en præst, det er godt, at vi kommer hjem, og bliver for at overtale, altså ligesom for at forklare det, jamen altså jo længere vi kan gå selv med det, jo mere vi kan delagtiggøre os selv i det, jo bedre en afslutning får vi på det, altså, og jo bedre er det at bearbejde det bagefter. Og det må vi nok sige, det er det rigtige. Altså, jo mere åbne man kan være om det, og jo mere deltagende man kan være, som vi også hørte lige før, at det er vejen. Altså, man kan ikke skjule det, fordi man skubber bare noget foran sig. Det er i hvert fald vores oplevelse. Mm. Hun er en del af vores hverdag, hun er en del af vores liv. Sådan er det. Men vi fik afsluttet, sådan så vi har noget at forholde os til. Ja. Vi fik en god afslutning. Lige nok. Ja, det gjorde vi. Jeg vil gerne sige tak, fordi alle... 5 kommer og fortalte om det, og altså dermed lærte os andre, at vi kan alle sammen komme ud for i vores liv, at der kommer et eller andet, der vælter os helt af pinden. Men hvis vi ikke er så bange for det, og hvis vi tør hjælpe hinanden med at komme igennem det, så er det ting, man kan lære at leve med. Tiden læger vist nok aldrig alle sår, men vi kan godt lære at leve med dem.